Klokken er nu 10:35, 0345 stykker den 8. januar 2013. Og det vi ser på her, det er et daily chart, 100 candles over Danske Bank aktien. Og vi fik jo her i starten af året et brud af denne her nedtrends linje. Vi er også kommet over de glidende gennemsnit, og så kigger vi her til venstre, og så kan vi se, der som og så lå et gap, et historisk vindue her, og det er nu lukket i. Vi går ned på timechartet. Det har vi så her, og på timechartet, der har vi jo så et bowtie setup her, og ja, vi kan jo se, hvordan aktien så efterfølgende bare er stormet i vejret. Vi tager lige og flytter den her herover. Sådan her. Og nu har vi så fået vores time chart på plads. Og ja, i går et godt saftigt daytrade ind her nede i åbningen af handelsdagen og ud heroppe, og i dag endnu et daytrade. Vi går ned på 15 minutter. Det har vi så her, og her kan vi jo så se i går, da vi løb afsted op og ramte et område herop ved de, skal vi prøve at se, hvis vi lige tager toppen på den der, hvad den så egentlig hedder, skal vi lige have flyttet den lidt. En 102,8 stykker. Godt nok. Men som sagt, IFTA lavede et intraday swing i går i Danske Bank instrumentet, og det gjorde vi, fordi vi jo nu har startet en MK-port op, millionærklub-port, og det var så lidt for ligesom at måle os selv op imod de to eksperter i radioprogrammet 24/7, hvor man jo har skiftet sin daytrader Søren Adelvart ud med Lars Persson, som jo nok ikke kan kaldes en daytrader, men vel egentlig er det, man kalder for en teknisk analytiker, altså handler på tekniske signaler. Men da han jo trådte ind på scenen som daytrader, så har vi jo så valgt her i hvert fald i det starten, indtil han er kommet i gang, at daytrade lidt. Og vi kastede så fokus på Danske Bank og Vestas i går. Og i dag så skal vi til møder her om ikke så længe. Så derfor har vi bare nøjes med et enkelt hurtigt intraday swing. Vi havde så, som sagt, man kan gøre det, at man lige forbinder toppen, og så trænger man en modstandslinje ud i fremtiden. Men i hvert fald, vi lavede et intraday swing i porten i går, og i dag har vi så, fordi det her det er en high base, og vi har de glidende gennemsnit liggende under os, vi fik det, man kalder et lille dip her i starten af handelsdagen, og ja, det gjorde jo så, at vi valgte at købe på det her dip. Det er en high base, og det lignede ikke noget, der var begyndt at rulle over for vores vedkommende, eller skal vi sige, ifølge vores betragtninger. Husk altid at gå op i timeframes, når I skal teste, hvad kursudviklingen egentlig viser, hvad vej momentum er. Men som sagt, vi gik ind i åbningen og satte tid på, at vi kunne komme ud heroppe i nærheden af den her top, som hed 102,80. Vi regner med, at man lige ville markere aktien op igennem 103, og vi ville gerne handles på vejen op, så de blev sat til salg igen. Det gjorde de, blev købt her, og så blev de simpelthen lagt ud med en limit order på 102,9, og er jo så her nu blevet handlet. Vi går ned på 5 minutters chartet. Det er også igen 100 candles, og så har vi jo så åbningen her. Det er sådan noget, de smarte tradere ansat til at handle, laver små finurlige trick, sender folk ud i åbningen, og efterfølgende så markerer de skidtet op.
Og ja, vi fik jo så også på 5 minutters teatret et bogtag her. Man kunne have siddet og ventet, og så være gået ind. Ikke der. Det kunne være, man havde følt, det var lidt for risikabelt, men 5 minutter senere, så kom den der jo, og så baser vi lidt, og så kunne man så være gået ind her omkring, og så satset på den her løbetur op. Vi tog tingene lidt på forskud. Aktien blev solgt til 102,9. Det vil sige 2 daytrades i Danske Bank-aktien, mandag den 7. og tirsdag den 8. og det har så tilsammen givet et afkast på en ca. 3,5%. Så hjort over and out.